Vi er i dag ude at besøge Rikke her i Faaborg på Harald-klinikken. Og her har vi fået til opgave at hjælpe med at gøre det noget mere digitalt i forhold til sådan de tidligere bordmapper, som der fandtes her på klinikken. Og jeg tænker, Rikke, måske om du vil prøve at fortælle lidt om, hvad det er for et stykke arbejde, vi har lavet herude. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Vi startede ud med at have nogle bordkort, som beskrev lidt om, hvad det var for et bord, og hvilken bordholder det også hørte til. Men det var jo selvfølgelig via et stykke papir, og er du ikke indkøber, så kunne det godt være rigtig svært at forstå alle de her tal, der nu stod. Så vi havde brug for en mere digital løsning, som gjorde det nemt og tilgængeligt for alle på klinikken, så vi ikke var så skrøbelige, hvis nu at indkøberen ikke var i huset. Og på den måde, der var I jo rigtig søde til at hjælpe os med at få lavet en digital løsning, hvor vi kan tilgå det via jeres hjemmeside. Der har vi jo fået lavet den her bordoversigt over alle vores bordholdere. Og i det her tilfælde, som så er kronefjernerbordene, vi sidder med her, der er de her 5 bord, har vi jo så listet op inde på jeres hjemmeside under fanen kronefjerner. Og der kan vi så via det gå ind og se, når vi har nået vores minimumsbeholdning i vores kasse, som indeholder alle vores bord i kronefjerner, så kan vi gå hen og bestille det. Og det kan selvfølgelig jeg som indkøber, men også min kollega, som måske ikke har erfaring i indkøb, gå ind direkte og se, jamen det her bord, det er det, vi mangler, og så gå ind og lægge direkte i kurven. Og der er selvfølgelig også billeder og det hele af de bord, der nu er. Så på den måde, der vil alle kunne tilgå bestillingen, og det fungerer jo således, at den her kasse her, der har vi jo alle vores bord, og så står der de her forskellige sedler på, som viser, hvor at bordene hører hjemme. Når så vi har nået vores minimumsbeholdning i for eksempel den her, så tager man labelen og eventuelt scanner med sin telefon med det samme, og lægger den så op i kassen, hvor man så kan lægge den i kurven. Og så når man har gjort det, så kan man enten gå ind og sende bestillingen afsted selvfølgelig, eller vente til man eventuelt har noget mere. Og det er den måde, vi har valgt at gøre det på. Og det er også nemt, hvis nu der skulle skiftes et bord ud i bordholderen, jamen så kan man nemt gå ind og fjerne den inden for hjemmesiden også, og så tilføje det nye bord. Ja, simpelthen fjerne den inde på den konkrete bordoversigt, som nu kronefjerner vi taler. Ja. Der var en ting, vi ikke kunne slippe helt, og det var det her med stadigvæk lidt at tage et billede af bordholderen, ikke også ude i sterinen. Ja. Så man kunne se, hvor bordene også skulle sidde, og det er igen også nemt for alle. Og det var også fordi, ellers så kunne skærmen måske være optaget derude, hvis det var at stå med og skulle posepakke, eller imens at stå og skulle kigge på det. Så. Ja. Så det har gjort det meget nemmere for os. Jamen, tusind tak, Rikke, for at give nogle tips og tricks til alle dine kollegaer. Ja, selv tak.